Godmorgen og velkommen til. I dag så er det block and load tid, og der er det ret simpelt, fordi at spillet lige er gået free to play. Det vil sige, det er gratis for alle, og det kan fås på Steam. Før i tiden, jeg lavede en video om det før, men der skulle man købe det, og der var ikke så mange, der købte det. Eller, det ved jeg ikke, om der var. Der var sikkert nogen. Men nu så er det gået free to play, og det er helt klart en oplevelse, hvad jeg elsker det her spil. Dog, så er jeg lidt højere op, så vi skal sidde og vente. Så det er et godt spil. Det er et klassisk shooter. Eller det er det ikke helt, men det går ud på at skyde hinanden og vinde, og så skal man smadre en opgave. Eller smadre sådan en base. Og når du... Ja. men det fede ved det her spil er, som jeg elsker ved det, det er, at det er ikke bare at skyde. Det er ikke bare at have godt aim og bare plukke folk. Det er også, hvad hedder det, at man skal kunne bygge og være kreativ. Fordi du kan bygge fælder, du kan bygge baser, du kan bygge mure, du kan bygge din cube inden, du kan gemme den, du kan, ja. Pointen er, du kan bygge, og det er 50% af spillet. Det er vigtigt, at man bygger. Hvis du ikke bygger, så taber man. Det er ret enkelt. Og hvis du ikke skyder, så taber du selvfølgelig også. Det er ret svært at vinde ud med at kæmpe tilbage. Så, ja. Nu skal vi bare lige vente nok 5 minutter på, før der kommer et game. Fordi, når du er lidt oppe i lidt højere, så... Og begynder at blive lidt bedre, så prøv systemet at sætte det sammen med nogen, der er lidt bedre. Så derfor har vi masser af dejlig ventetid. Så jeg pauser lige videoen her. Og for jer, så er det ikke pause, så starter vi bare lige om lidt igen. Så er vi tilbage igen. Og denne gang, så er vi endelig kommet ind i et game. Og det er fedt. Jeg har siddet og ventet i 5 minutter. 6 minutter måske. Og det er en af de nye karakterer. Ned Stark. Så helt faktisk Klæv, en rimelig god ninja. Green kender jeg ikke, og er en kassar, aner jeg da ikke helt, hvem jeg er. Men jeg kan se, at jeg kommer til at være en det er de gamle maps! Det er fordi, at her i starten, så fordi der er mange nye, så kommer man til at spille nogle af alle de nye maps, hvor det er mere begyndervenligt. Vi skal spille Block Keep. Hey! Men ja, der er så mange karakterer her. I starten så starter man med en lille portion, fordi jeg har ikke haft spillet før. I starter med tre, og de roterer hver uge, som jeg har forstået. Så man har tre nye hver uge. Så er der perks. Det er sådan noget bonuser og jeres minuser. Så er der blocks. Der er, indtil man level 6, kan man ikke vælge sin egen blocks. Så er der sådan nogle blocks, de har valgt for dig, du bruger. Men tilbage til det med heltene. Med heltene. Så kan du, når du spiller meget, så får du guld, og så kan du købe heltene. Og på den måde, så har du dem, så du ikke behøver at vente på, at de kommer en free rotation. Eller også så kan du købe platinum, som er ægte penge-agtigt. Og så kan du købe de helte, du gerne vil have. Og det er en af de helt nye, som jeg ikke engang har, fordi de er lige kommet. Og den her er fed. Og så er der skins. Boop, se. Nu har det er den normale skin. Det er andet sej skin jeg har, og så det der, det er sej. Det er cool. Men vi skal være gangster. Gangster. Whoop. Der er en, der var et hurtigt spil. Det må vi se. Normalt spiller jeg ninja, som Klæv er på vores hold, tror jeg. Nej, han er... Ved jeg ikke nogen ninja, eller hvad? Nej. Nå. Det er jo også cool nok. Men Chariot. Han er ninja. Og mormor er også ninja. Så ja. Det er cool. Vi skal lige derover cut. Det lød meget meget mærkeligt. For folk der ikke aner hvad der menes med det. Whoop. Danke. Genie. Som er lige bag ved mig et eller andet sted. Hun kan skyde blocks afsted, på den måde at hun kan bruge sin magi til at sætte blocks, når hun er der. Eller, jeg ved ikke om det er en mand, der spiller hende med karakteren, det er en kvinde. Så, det er en hende. Jeg er Sarge, og han er militærmand, han har en bazooka, landminer osv. Han er en af dem, der er sådan aggressiv, han er en brawler, tror jeg det hedder. Så er der, brawlersne i det spil. Det er de der attack-typer, hvis, som jeg forstod det. Der ved jeg, at... jeg kan ikke dem alle sammen. Sweet Science.
Sarge. Ej, det er bare typisk, når man skal ud til nogle ting, så glemmer man den. Og så er der den der store robot, som jeg lige glemte navnet på, fordi jeg ikke er særlig klog. Sådan der. Den hedder Cogwheel. Og så har vi ninjaen, som hedder Juan, tror jeg. Ja, Juan. Og så er han sammen med en der space-pigen der, og fandme med en skildklasse der. Det kan jeg ikke huske. Jo, Nickel. Og så i Defense, så er der, hvad hedder det, Tony, som er ham tech-manden, der er rigtig god til at bygge turrets og maskiner generelt. Okay, vi skal lige bygge noget hurtigt. Whoop. Der er faktisk ikke nogen grund til at bygge noget her. Åh jo, vi skal bruge... Ej, vi glemmer at sætte... Ej, jeg glemmer bare så mange ting. Nu er vi lidt travlt. Vi skal lige have sat radars. Eller waiters. Eller... Radar. Vi kalder det radar. Fordi at med radar, så kan man se, når folk er de områder der. Og det er ret godt, fordi hvis du ikke kan se, hvor folk er, eller dine fjender er, så aner du ikke, hvor de er. Og de fleste vil gerne vide, hvor deres fjender er. Fordi det er bare godt at vide. Så ved man, om man er ved at blive backstabbed, eller hvad der er ved at ske. Whoop. Så vi skal lige have placeret nogle radars ud over det hele. Sådan der. Og det er simpelthen de her små, fine ting. Og det er altid en god idé, altid sætte dem under jorden og grave dem ned. Fordi hvis du bare sætter dem op i luften, eller op i toppen, så kan folk bare gå hen og sige, åh, der er en radar, og så fjerner de den, og så har du spildt nogle penge. Fordi som fjenden, de vil rigtig gerne have, at du ikke har nogen radars. Fordi så kan de gå rundt, uden de bliver set jo. Og det er jo pisse smart. Men du vil rigtig gerne have, at du har dem, fordi ellers så kan det, så er du bare i problemer generelt jo. Det er der ikke nogen, der vil være. Nå, så den her. Hvad er det, der sker bag mig? What? Åh, det er Genie, der kaster. Og så er Net i gang med at gøre klar, så Greenie kan komme og tage det, tror jeg. Nej, det var han ikke. Han ville bare... Gør det hurtigt. Cool. Aldrig, godt råd, aldrig sæt, hvad hedder det, landminer omkring din cube. Det er det så et point. Der er den her lille en, den skal smadre, før de kan gå om, prøve at smadre vores store. Men aldrig sæt miner omkring den, medmindre det er en virkelig nødsituation. Firemines ildminer, det er helt okay. Men ikke sæt dem her, jeg har. Ikke sæt sådan nogle her, det er rigtig dumt. Fordi de springer omgivelserne i luften, og så smadrer du dit forsvar. Det er der ikke nogen, der vil have. Så ja. Så er vi klar til at gå i krig. Det er min fine gun. Og så har vi en bazooka selvfølgelig. Og jeg kan se, at Net er også klar. Med sin kitty-kanon, med små kitties indeni. Det er den karakter, jeg køber næste gang. Den er herfed. Der er Cogwheel. Ej. Ej, dø. Nej. Ej, hvad lavede jeg der, mand? Det var dårligt. Som sagt, jeg spiller normalt ikke Sarge. Det er kun... Nej, der er allerede en anden ninja. Og jeg troede, der var en anden ninja på mig, så lidt dårligt. Åh, damn, de går tæt nu. Der har vi en Sweet Science, som lige skal ned. Er det en bump? Ja, det var en bump. Okay, vi skal angribe. Der, jeg er alt for let derovre. Yep. Ej.
Yes. Og vi skal lige have fjernet. Ah, ja, skaden. Ej. Men som sagt, det er Eliza. Eliza, det er en kemi, biologi, dæmmer, dæmmer. Som I kan se, der bare elsker at smide gasser ud over det hele. Stinkdyret. Men som I kan se, så går du på, at vi skal smadre. Damn, de smadrer vores front. Vi skal smadre deres. Og det gør vi bedst ved at... Ja, prøv at destruere hele lortet. Ej. Ej. Og deroppe kan I se Cube Health. Og fjendens første Cube Healths. Og vi får virkelig mange høv. Men vi vinder alligevel. Anyways, vi kan godt, vi klarer det. Ej, man. Bombe. Ej, stop. Ej. Pis. Og det er en af de der nye portaler. Det er fordi hende der er Kitty Kawaii damen, ikke også? Hun kan lave sådan nogle virkelig seje portaler. Jeg sendte den for nogle steder hen. Ej, vi har allerede tabt den første cube. Det er ikke godt det der. Jeg kan komme ind, mand. Dø. Kom nu, dø. Sådan der. Og... Åh. Sådan der. Damn, vi har problemer herovre, mand. De giver den virkelig gas derovre på den anden side. Bare angriber løs. Men som sagt, det er free to play det her spil. Og det kan fås på Steam. Åh, ja. Ah, flygt! Fire liv, fem liv. Damn, løb. Løb. Snydt. Hallo. Ej, vi står der i problemer lige nu, det var da vildt. Ah, ej. Ah, det er godt. Min teammate er også på i gang, men som du kan se, så tager vi vores 18, eller vi tager på basen lige om lidt. Og så er vi tabt. Yep. Trist. Det er rabi trist. Men som sagt, jeg elsker det her spil. Og jeg bliver ikke på nogen måde betalt for at sige noget af alt det her. Jeg elsker bare det her spil. Fordi jeg synes, det er virkelig fedt. Det er sgu et af de... Jeg vil smide det i min top 10 af bedste spil, jeg nogensinde har prøvet. Så... Branche 2. I'm on the way. Men ja. Hvis I spiller det her, så er det gratis på Steam. Og I skal bare søge Block and Load. Og så skal I downloade det, og så kan vi... Eventuelt mødes derinde. Who knows? Ellers vil jeg bare sige, smid et like, hvis I gerne vil se mere Block and Load. Smid en kommentar. Hej det allerede. Er I gode til det? Hvad er jeres yndlingsklasse? Og ellers, subscribe. Bliv en del af Keep-familien. Subscribe, please. Ha. God morgen, god dag, og hej.